Agility har jo også den udfordring, at hvis man, hvad vil man med en agility-øvelse? Vil man træne ens evne til at lave et retningsskift? Det vil sige at kunne komme med høj fart, bremse, retningsskift, accelerere, høj fart ud igen. For eksempel som en boldspiller typisk skal være god til. En klassiker der er den her 5-0-5, hvor du løber 5 meter, skal vende 180 grader og tilbage igen. Det kan jo være meget fint at kunne det, men det viser sig jo også, at det skal du kunne, når du samtidig reagerer på et eller andet. Det vil sige, når jeg løber hen her, så ved jeg godt, at jeg skal vende til den her side, for der er markant hurtigere end til den anden side. Men hvis der kommer en Zlatan Ibrahimovic derovre, så er jeg jo nødt til at gå den her vej. Og det vil sige, at hvis man ellers skal have effekt af de her agility-øvelser, så er der nogen, der har fundet ud af, at man skal have et signal, der kommer udefra, man skal reagere på, så man også får det element med i træningen. Og så bliver det sagt sværere, fordi har man så teknikken til at have en eller anden skærm, der viser en modspiller, som signalerer, at nu går jeg derover og dækker til den side, så jeg skal til den anden side. Eller har man en træner, der blot ligesom prøver at give en signal, man skal gå til. Så nogle gange så kan agility-øvelser sådan være, det gør vi for at være funktionelle, men egentlig så træner man jo ikke andet, end man står og laver spring, eller man står og laver squat i agility-øvelsen. Så man skal tænke sig godt om. Man kan godt putte så mange elementer ind i agility-øvelsen, at det næsten ikke bliver noget med den sport, man laver. Og så, ja, det er meget fint at kunne og så videre. Men alt det der er måske ligegyldigt for at spille fodbold. Og det vil sige, at alle de elementer, man har i sin agility-øvelse, jamen de skal et eller andet sted stimulere til, at man bliver bedre fysisk set til et eller andet. Og der kan jo godt være elementer af det her, som er godt for det, der hedder de fysisk-teknisk-taktiske sportsgrene, fordi der er noget omkring rumopfattelse, og der er noget omkring at lande, og der er noget omkring at bevæge sig i mærkelige positioner. Kan det være skadesforbyggende? Jamen det er måske rigtigt nok. Men min filosofi er også det der med, det jeg laver her, det skal være det, du ikke kan få på banen. Og hvad du kan få på banen, det skal ikke spille tid på her. Og det vil sige, at hvis det er svært at udfordre, hvad skal man sige, de elementer, som ligger i agilityen på et sådan niveau, at det udfordrer atleten til at komme op på et højere niveau, jamen så skal man måske ikke lave det.